Aflevering 4. I aflevering 4 skal vi lave to trekanter, der begge opfylder kravene med vinkel A på 25, linjestykke B på 8 cm og linjestykke A på 4 cm. Vi starter med at lave vinkel A. Det sætter vi her i x- og y-aksens midte. Vi vil godt lave linjestykke B nu, som altså er fra vinkel A, som er og til vinkel C. Og linjestykke B er som sagt 8 cm, så vi laver den på 8. Det punkt, der kommer her, er vinkel C. Nu vil vi gerne lave vinkel A. Det gør vi ved at bruge funktionen vinkel med givende størrelse. Vi trykker på vinkel C og på vinkel A. Da vores vinkel er 25 grader, skriver vi 25. Og vi sørger for, at den er mod uret, så den kommer opad her. Fra det kommende punkt, der er kommet til vores vinkel A, skal vi lave en uendelig linje, så vi er sikre på, at når vi finder vores vinkel C, at den så også rammer vores linje A's linje. Og det gør vi således. Nu hvor vi ikke kender vinkel C, så kan vi gøre det på en anden måde. Altså at vi kan finde ud af, vi ved allerede hvad linjestykke A's længde er, altså 4. Så derfor kan vi bruge denne funktion, der hedder cirkel ud fra centrum og radius. Så vi trykker på punktet her, og så beder den om cirklens radius. Da vores linjestykke A er 4 cm, skriver vi 4. Og så vil den krydse 2 steder på vinkel A's linje. De 2 steder her, der sætter vi et punkt. Ved det øverste punkt kan vi sætte en streg ned til vinkel C, og vi kan se, at der bliver dannet en trekant. Denne trekant opfylder alle kravene fra opgaven, altså har en vinkel på 25, vinkel A på 25, har linjestykke B på 8, og har linjestykke A på 4. Vi kan lige tjekke, at den er 4 ved at gå ind her og trykke på længder og trykke på linjen. Der kommer til at stå 4. Hvis vi laver et linjestykke fra punktet her til vinkel C, vil vi igen have opfyldt alle kravene, at vi har vinkel A på 25, og at vi har linjestykke B på 8, og at vi har linjestykke A her på 4. Nu har vi dannet 2 trekanter, der begge to opfylder kravene med vinkel A på 25, linjestykke B på 8 og linjestykke A på 4.